Også både Morten Amberg og Thomas Christensen, som er klar til at komme ud og tale lidt med spillerne ved bagagebåndet, når de på et tidspunkt bliver lukket ud af flyet. Men lad os lige vende Mikkel Hansen lidt, fordi en af forklaringerne, tænker jeg på, at Danmark har haft så stor succes over de sidste 10 år, det har også været, at der har været en Mikkel Hansen, der har været en Niklas Landin. De to har været med hele vejen. Vi taler om et generationsskifte, men de to, som jeg tænker også i anerkender, det er bærende kræfter på landsholdet, de er jo ikke blevet skiftet ud. Er det i virkeligheden det, der afgør, at Danmark kan stå som verdensmester i dag? At man stadigvæk har den, kan man kalde rygkraft? Ja, det er altså uomtvisteligt, at kommer Mikkel Hansen og Niklas Landin til at være store afsamlere, de engang er slutter. Men er det det? Altså de to håndboldspillere, jeg tror ikke, vi kommer til at have en håndboldspiller, der kommer til at sætte så stort et aftryk på dansk håndbold, som Mikkel Hansen har gjort.